Jeg har lagt garn til side til at slå masker op, og det gør jeg sådan her. Jeg holder garnet sådan her, så snor jeg en gang, så tager jeg 2 fingre og går ind i lykken, og går over og griber fat i garnet, og trækker ud. Så har jeg en lille lykke her, som jeg sætter min rundpind ind i, og så strammer jeg lidt til. Sådan der. Nu skal jeg slå de resterende antal masker op, og det gør jeg ved at tage 2 fingre og gå ind her og gribe fat i garnet med de resterende fingre, så jeg har et greb, der ser sådan her ud. Nu skal jeg slå de resterende masker op ved at gøre sådan her. Jeg går ned og griber fat i garnet under tommeltotten, og går op og griber fat i garnet ved pegefingeren, og trækker garnet med tilbage igennem hullet. Nu har jeg slået 2 masker op. Nu gentager jeg bare det her, helt indtil jeg har slået det antal masker op, der står angivet i opskriften. Under tomlen, op til pegefingeren, og igennem her. Under tomlen, op til pegefingeren, og igennem her. Sådan fortsætter du. Jeg har nu slået alle maskerne op, og jeg skal nu sikre mig, at mine masker ikke er snoet ligesom her. Jeg skal sørge for, at alle maskerne vender den samme vej. Og det gør de nu. Så er jeg klar til at placere min maskemarkør. Den første, som er omgangsstarten. Og når jeg strikker rundt på en rundpind, så hver gang jeg kommer til maskemarkøren her, så når jeg har strikket rundt en omgang, så har jeg strikket en omgang. Og nu skal jeg placere yderligere 2 maskemarkører, og der har jeg valgt en lidt anden type maskemarkør, for at jeg kan kende forskel på min omgangsstart og der, hvor jeg skal lave udtændinger. Jeg skal sætte den første maskemarkør efter 11 masker, og der tæller jeg herover, så i den modsatte side af der, hvor garnet går ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, og så placerer jeg en maskemarkør her. Så skal jeg placere en maskemarkør mere, og der skal jeg igen til her på starten af pinden. Så jeg er nået til 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, og så fortsætter jeg frem til der, hvor jeg skal placere min maskemarkør og placere maskemarkøren, så jeg nu har 3 maskemarkører på omgangen. Jeg skal nu til at strikke rundt på rundpinden, og det gør jeg ved at strikke den første maske, som jeg slog op herover med garnet fra højre pind. Så jeg tager et greb, der ser sådan her ud, og jeg tager garnet fra højre pind, det der går ned i garnnøglen, over og ligger på min venstre pegefinger, og lader garnet glide ned i min hånd, hvor jeg også lægger den venstre strikkepind. Og så skal jeg i gang med at strikke rundt. Når man strikker rundt, så strikker man rundt på alle maskerne på rundpinden. Så jeg strikker den første maske, og det er en retmaske. Og når du strikker en retmaske, så går du fra venstre side ind i masken, fra venstre side ind i masken. Og så går du om og griber fat i garnet med strikpinden og trækker garnet med tilbage igennem der, hvor du kom fra. Og så strammer jeg en lille smule til lige med garnet, så det hele kommer til at hænge sammen. Og nu kan du se, at det hele arbejdet hænger sammen. Nu skal du fortsætte med at strikke retmasker, indtil du når hen til maskemarkør. Jeg er nu nået hen til den første maskemarkør, men fordi det her er min første omgang, så skal jeg ikke lave udtændinger endnu. Jeg skal i stedet for bare strikke ret hele vejen rundt, og når jeg når til min maskemarkør, så flytter jeg dem bare over på højre pind og strikker videre. Så jeg strikker bare retmasker helt frem til maskemarkøren her ved omgangsstarten. Nu har jeg strikket frem til omgangsstarten, og jeg har nu strikket en omgang. Nu skal jeg strikke hen til den her maske, fordi her på min anden omgang, der skal jeg lave udtændinger ved de her 2 maskemarkører, og ikke ved omgangsstarten.
Jeg har nu strikket frem til den første maskemarkør, og her skal jeg lave en nem udtagning i masken inden maskemarkøren. Så det er den her. Og det gør jeg bare ved at strikke en ret maske igen. Så jeg går fra venstre ind i masken og går om og griber fat i garnet. Men nu skal jeg ikke lade det her garn glide ned. I stedet for, så skal jeg gå om bagved herom og strikke en maske mere ind i den samme maske. Så jeg går ind i masken her, griber fat i garnet og trækker garnet med ud igennem. Så lader jeg garnet glide af, og jeg har nu strikket en nem udtagning, fordi jeg har gjort en maske til 2 masker. Så flytter jeg markøren over på højre pind, og så laver jeg en nem udtagning igen. Så jeg går ind i masken fra venstre, griber fat i garnet, trækker garnet med igennem. Nu går jeg om bagved, går ind i masken, går om og griber fat i garnet og trækker garnet med ud. Så her har jeg lavet endnu en nem udtagning. Det skal jeg altså gøre på hver anden omgang ved den her maskemarkør og den her maskemarkør. Det er antal gange, der står angivet i opskriften. Jeg har nu lavet det antal udtagninger, som jeg skulle i min størrelse, og vi har nu også strikket et stykke, så vi kan se, hvordan det her glatstrik ser ud. Det kan du ikke se, hvis du strikker i det her ruchelé, fordi der er det meget svært at se maskerne. Men når du strikker i almindeligt garn, så kan du se de her, V'er, der kommer her på den ene side, som er din retside, og her på bagsiden, der har du sådan en masse bobler, som er din vrangside. Det er sådan nogle buer, der går op og ned. Så du strikker glatstrik, når du strikker rundt, ved bare at strikke ret masker rundt og rundt. Jeg har nu strikket de udtagninger, jeg skal, og jeg kan nu fjerne de her maskemarkører, hvor jeg skulle lave udtagninger, for jeg skal ikke lave flere udtagninger, men jeg skal lade omgangsmarkøren sidde. Og så skal jeg bare strikke rundt i det antal centimeter, der står angivet i opskriften, og du skal måle hernede fra, hvor du slog maskerne op. Jeg har nu strikket det antal centimeter, der står angivet i opskriften, og jeg har nu fundet en uldnål frem og noget tråd her. Så jeg tråder lige min uldnål. Sådan der. Og nu skal jeg fjerne maskemarkøren. Og så skal jeg sætte det antal masker til hvile, som der står angivet i opskriften i den størrelse, du strikker. Og det gør jeg ved at gå ind i masken og føre uldnålen igennem, så garnet, eller de her masker, kommer til at ligge til hvile på tråden her, så maskerne går altså ikke op, når de ligger her på tråden. De ligger bare og hviler, indtil at vi skal strikke maskerne igen. Og det gør du ved alle de masker, der står angivet i opskriften i din størrelse. Jeg har nu sat de her masker over på tråden, og så binder jeg en knude her. Sådan der. Nu ligger de til hvile, indtil jeg skal strikke igen. Nu skal jeg slå masker op med lykkeopslag, og det gør jeg herover på min højre pind, hvor garnet jeg strikker med hænger ned fra. Måden jeg slår lykkeopslag op, det er at holde tråden sådan her, og så bare sno tråden en gang sådan her, og sætte masken på pinden.
Når du har lavet det antal lykkeopslag, der står angivet i opskriften, så skal du sætte en maskemarkør, og så skal du igen slå lykkeopslag op. Og du laver igen et lykkeopslag ved at sno garnet rundt sådan her, og sætte pinden ind og stramme lidt til. Og nu skal du så strikke rundt på de her resterende masker, du har på pinden. Så tager du garnet fra højre pind over på din venstre pegefinger, og så strikker du den første maske på venstre pind ret, sådan så arbejdet kommer til at hænge sammen. Når du kommer til lykkeopslaget i næste omgang, så skal du bare strikke lykkeopslaget ret, ligesom du ellers har gjort. De kan godt være lidt svære at gå ind i, men du går altså bare ind, ligesom du skulle strikke en retmaske fra venstre, og går ind og strikker masken. Jeg har nu strikket det antal omgange, der står angivet i opskriften, og jeg skal nu til at lave indtagninger her efter min maskemarkør, og så skal jeg strikke ret hele vejen rundt ind til 2 masker før min maskemarkør. Så det er de her 2 masker, hvor jeg også skal lave en indtagning. Og jeg laver en indtagning på følgende måde. Jeg går ind i 2 masker i stedet for 1, og så strikker jeg det, der nærmest minder om en almindelig retmaske. Jeg går bare ind i 2 masker i stedet for. Så det vil jeg vise, hvordan jeg gør. Jeg går ind i den maske herover, og så går jeg ind i begge masker med strikkepinden, sådan her. Så griber jeg fat i tråden og trækker tråden med tilbage igennem begge masker, således jeg har reduceret 2 masker til 1 maske. Så nu strikker jeg bare ret rundt igen, og når jeg så kommer her til 2 masker før, så laver jeg en indtagning på samme måde. Når du har lavet alle indtagninger, så begynder du at have få masker på din rundpind i forhold til, hvor lang din rundpind er. Derfor så kan du gøre brug af metoden Magic Loop. Det gør du ved at finde et sted cirka på midten, hvor du trækker den her wire ud, sådan her. Og så trækker du maskerne frem på din venstre strikkepind, og du trækker din højre strikkepind ud, og nu kan du så strikke igen. Og så strikker du bare videre, indtil der ikke er flere masker på din venstre pind, og så gentager du igen. Nu begynder det at knibe lidt her, kan man se. Så gentager jeg faktisk bare igen ved at rive ud her. Så har jeg igen nogle masker, jeg kan strikke, og jeg tager højre pind ud, så jeg kan strikke videre. Og sådan fortsætter du med at strikke med Magic Loop, så du hele tiden har noget af wiren her, som hænger ud ved siden af, mens du strikker. Jeg er nu nået dertil i opskriften, hvor jeg har strikket det antal centimeter, der står angivet i opskriften, målt herfra, hvor jeg slog masker op med lykkeopslag og herop til. Nu skal jeg lave indtagninger en hel omgang, og så skal jeg strikke en omgang uden indtagninger, og så skal jeg lave det antal indtagninger, der står angivet i opskriften igen. Så jeg strikker først de her 2 masker ret sammen, og sådan fortsætter jeg hele omgangen. Og så følger jeg opskriften de næste omgange, indtil jeg har meget få masker tilbage. Til sidst så har du meget få masker på pinden, og der er det altså meget vigtigt, at du hele tiden husker ikke at strikke dine indtagninger for stramt. Fordi så bliver det for svært at strikke, så du skal sørge for, når du laver en indtagning, så træk godt ud i garnet, og så at masken sidder løst herovre på din højre pind. Som jeg gør her. Jeg har nu meget få masker tilbage, og jeg fjerner
min maskemarkør, og så klipper jeg tråden i cirka 30 cm længde. Og så tager jeg min uldnål i brug. Godt, jeg har nu sat tråden igennem uldnålen her, og så sørger jeg lige for at få maskerne samlet her på min rundpind. Og så trækker jeg dem frem på rundpinden her. Sådan der. Nu skal jeg føre uldnålen igennem alle maskerne. Så det gør jeg sådan her, ved at lade alle maskerne glide over på uldnålen. Godt. Så trækker jeg garnet igennem maskerne og strammer godt til. Og så skal jeg have hæftet herinde på indersiden. Og det gør jeg ved lige at tage tråden eller uldnålen igennem spidsen her. Og så trækker jeg uldnålen ind her på bagsiden. Og så skal jeg have hæftet herom, og det gør jeg ved at gå igennem nogle forskellige masker med uldnålen. Til sidst, når jeg er tryg ved det, du kan godt gøre det lidt flere gange end jeg gør, så laver jeg en knude, og jeg laver lige en knude mere. Jeg har nu strikket den ene del af foden, og jeg skal nu strikke den anden del af foden. Det første jeg skal gøre, det er at sætte de masker her, som har ligget til hvile, tilbage på pinden. Og det gør jeg ved at gå ind i masken. Du kan se den maske, der ligger her til hvile på tråden. Den skal jeg tilbage på pinden, sådan der. Her når jeg til den næste. Og jeg får den over på pinden. Sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Nogle af dem, de kan godt lige gemme sig lidt, så kan man lige trække lidt i tråden, sådan der. Så kommer masken mere frem. Jeg har nu sat alle maskerne tilbage på pinden, og jeg kan nu klippe det garn her, og trække tråden ud. Sådan der. Nu skal jeg samle masker op, der hvor jeg lavede min lykkeopslag før. Og der hvor jeg lavede min lykkeopslag før, det er her og her. Så der skal jeg samle masker op i forlængelse af den her pind. Så det jeg gør, det er, at jeg placerer mit garn, som jeg skal strikke med, inde bagved her. Og så skal jeg med den her pind samle op, der hvor jeg lavede lykkeopslaget før. Og du kan se sådan et V her. Og det er der, du skal samle masken op. Du går ind i masken med din strikkepind. Sådan der. Så går du om og snor garnet rundt om pinden. Og trækker garnet med tilbage igennem, så der nu er opstået en ny maske på din pind. Og så gør du det samme her. Det andet sted, hvor du slår masker op med lykkeopslag, går om og griber fat i garnet og trækker garnet med tilbage igennem. Nu har du lavet de 2 lykkeopslag. Nu skal du strikke den anden fod, ligesom du strikkede den første fod, men du skal lige huske at placere en maskemarkør imellem de 2 masker, du lige har samlet op. Og det her er nu din omgangsstart. Og nu kan du begynde at strikke rundt og strikke den her anden fod fuldstændig lige sådan, som du strikkede den første fod. Strikkede den anden fod ligesom den første, og jeg skal nu sy arbejdet sammen. Så jeg har trådet en uldnål her, og jeg har lagt arbejdet her med retsiden opad. Nu skal jeg sy sammen, så jeg skal først identificere opslagskanten.
Opslagskanten, det er den, der ligger heroppe i toppen, med de her V'er her, som ligger den her vej nedad. De ligger altså den her vej, og hernede af, der har vi vores masker, som ligger den her vej nedad. Du kan se de her V'er her, de ligger på en række. Så under opslagskanten, som ligger heroppe, der skal vi finde de omvendte V'er. Og her kan du godt se, at jeg har fundet et omvendt V, fordi at V'et, det går den her vej. Så vi tager tråden igennem her, og så skal vi om på den anden side af arbejdet, hvor at vi skal finde de V'er, der vender den rigtige vej, og det skal være lige under opslagskanten. Så det er her, fordi opslagskanten ligger lige, der var lidt meget tråd der. Opslagskanten ligger lige heroppe, og så syr jeg igennem. Nu skal jeg herned på den anden side igen, og det man skal huske her, det er, at man skal altid fortsætte der, hvor man slap. Så her kan vi se, at tråden går ud og går om på den anden side. Så nu skal jeg finde det næste omvendte V herfra, og det ligger her. Så jeg tager tråden igennem. Og så går jeg om på den anden side, og der skal jeg også fortsætte, hvor jeg kom fra. Og der kommer jeg herfra, kan vi se. Og der skal jeg finde det næste V. Næste V den vej, og tråden var der, så det næste V ligger her. Jeg tager tråden igennem. Så går jeg om på den anden side igen, hvor jeg kan se, at tråden går her. Så jeg skal finde det næste omvendte V, og det ligger der, under opslagskanten. Strammer lidt til. Går om på den anden side igen, hvor jeg kan se, at tråden går ud her. Og det næste V ved siden af der, det vil her. Og så fortsætter jeg med at gå fra side til side. Og lige om lidt, så vil jeg vise, hvad hele humlen er med det her. Godt. Nu vil jeg prøve at stramme til, så jeg strammer i tråden der, hvor jeg startede, og tråden der, hvor jeg er nået til. Så strammer jeg til. Løsner en lille smule. Og strammer lidt til igen. Når du syr sammen på den her måde, så kan man se, at maskerne kommer til at fortsætte i forlængelse af hinanden. Så derfor får vi en ret usynlig sammensyning, og at de her V'er her, de fortsætter hele vejen ned igennem. Så sådan fortsætter du hele vejen hen. Til sidst så skal du hæfte de her ender, der er kommet. Du gør det ved at tage enderne ind i uldnålen, og så skal du hæfte langs en maske her. Du kan se, der ligger en maske her hele vejen med de her V'er. Så jeg hæfter langs den, så jeg går fast ind i en side af V'et, og så følger jeg den hele vejen op. Sådan der, så trækker jeg tråden igennem. Driller lige lidt, sådan der. Trækker lidt ud i det. Og nu kan man ikke rigtig se, hvor tråden er hæftet. Sådan der. Til sidst, når du lige har hæftet den anden ende også, så skal du folde den ene fod ind i den anden, og det gør du sådan her,
ved bare lige at folde den her ind i den anden. Og folde hælen ned også. Så ser det arbejde sådan her ud. Du kan se, det er derfor, det er godt, at vi lavede en pæn afslutning her i enden.